Hvad vil du være, når du bliver stor? Ved du det, Salula? Det ved jeg ikke. Skuespiller måske. Er det rigtigt? Har du hørt om Harvey Weinstein? Det er ham er ikke en, vi skal snakke om nu, vel? Harvey Weinstein var en af verdens største filmproducenter fra Hollywood. Ringenes Herre og Pulp Fiction, alle de der. Kæmpe film. Er du tilfældigvis en problemet med ham var, at han ikke kunne lade være med at tvinge de unge piger til at knalde med. Kan vi snakke om noget andet? Jeg har en pointe, jo. Ja. Giv mig tid. Lad mig tale. Nå, men det var jo også bare generelt anderledes dengang. Sådan var det bare. Hvis man var en skuespillerinde, behøvede man egentlig ikke at være sådan specielt dygtig. Bare med at gå ind i ting og var en frisk pige, der ikke var ked af at tage tøjet af. Og så bare lige tage det på igen lige bagefter, når man lige sammen. Det jeg vil sige med det her dramaturgisk efterhånden fuldstændig sønderrevne setup er, at du er en heldig pige, Talula, for det må man slet ikke længere. Nej. Har du nogensinde gået en græns for at få en golle? Så, Lula. Masser af gange. Er der egentlig nogen, der har set... Sjov er, jeg engang blev nødt til at knalde mig ud af en rolle.